Vi starter med at opvarme vandet. Så der er energisymboler på, så vi kan se det. Og som vi kan se, så jo varmere vandet bliver, jo mere energi ledes og forsvinder op i luften. Selvfølgelig forsvinder det ikke, det bliver til varme, vandet bliver så varmt, så varmeenergien kommer ud i damp, som så forsvinder ud i rummet. Nu vil vi nedkøle vand. Så det er iskoldt. Og vi vil varme en jernklods. Og så vil vi se, hvad der sker med temperaturen, når vi propper den varme vandklods ned i det kolde vand. Ja, og som man kan se, så udlignes temperaturen, så de får samme temperatur. Nu prøver vi det samme igen, bare med en mursten i stedet for en jernklods. Så vi opvarmer murstenen og nedkøler vandet. Og så bliver murstenen ned i vandet. Og som vi kan se, sker det samme igen. Temperaturen fordeler sig, så det bliver lige varmt. Ja. Og vi kan ikke se nogen forskel på temperaturstigningen på simulatoren imellem, om det er en jernklods eller en mursten.